har også været i svømmehallen, ikke? Nej. Jo, du var også i svømmehallen. Jo. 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 August, han var også August, han var også i svømmehallen, og han græd, og han... Græd han? Ja. Han græd da ikke. Han kunne da godt lide at svømme. Nej, han skreg. Han skreg ikke. Skreg. Jo. Nej. Jo. Jo. Ja. Det gør han nu.